Skat. Mhm. Jeg har altså fået virkelig meget ondt i min højre arm efter træning. Åh, her skat. Vil du ikke godt please hjælpe med at ryste min drikkeyoghurt? Er der puttet i den her drikkeyoghurt? Er det okay, skat? Nej! Skat, jeg har fundet ud af, hvad der er i drikkeyoghurten, og... Hvis du tager nummer 2, lover jeg at kille dig. Det kilder slet ikke, det her! Skat, hvad hedder det? Jeg har en samfundsfagseksamen, som jeg skal forberede mig til, og det vil gøre mig rigtig glad, hvis du vil hjælpe mig. Betyder det så, at du kan hjælpe mig? Ja! Yeah. Men hvad hedder det? Min tur på toilettet var lidt voldsom, så... Jeg håber ikke, det gør noget, jeg stammer til dig. Men ser du, hvis vi nu tager et kig på den her jo, model her, så, her. Så vil vi jo se, at den bare... Fortsætter jo bare med det samme! Det er en del folk, der grupper. Jeg er jo udover. Puh, det var da noget af en pivirkning. Er du okay, skat? Jeg var bare lige i gang med at genarbejde det, du havde fortalt mig. Selvom det er umuligt. Super! Jamen, ved du hvad, det hele vil give lidt mere mening, når jeg er færdig. Nå, hvor nåede jeg til? Ja! Tjugo! Med røvne! Med bukovukure! Det var sgu da mine noter til fransk eksamen, jeg ramte op der. Sorry! Skat, undskyld, men du spilder altså alt for meget af min tid, så... Vil hvad, jeg gør det bare selv, okay? Hold da op, du er noget af en bitch, hva'? Og den kunne svinge sig fra gren til gren og tage bananer. Hey, jeg ved godt, hvad du prøver at sige. Men jeg ønsker ikke at være uvenner, skat. Så skal vi ikke lege eller noget sammen, så vi kan blive gode venner igen? Du kan lege med mig. Men har du måske den her bamse bare? Nej, det tror jeg sgu ikke lige, du har. Nej. Du ved, jeg har noget, du ikke kan få andre steder. Jamen, så har jeg den her, og også den her. Der er jo... Dine bange sjove. Du skal fandme ikke tale grimt om hverken Gert, Sovebamse eller Freddy. Har du givet de tingster navn? Jeg er den, der er skrevet. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Dernede i beskrivelsen, der vil der også være et link til Emmas første video. Hvis I ikke allerede har set den, husk endelig at abonnere på hende og smide videoen et like og skrive, hvad I synes om videoen. Men i hvert fald, så ses vi igen på onsdag. Hvor ser du altså bare nu så ud?